Linsen i forbindelse med kvalitet er for lave. Ja, det er den sgu hele tiden. Ej, tak fordi du gad at gå væk, din dumme sol. Cigaretpakker gider ikke af. Dars. Are you ready, buddy? Here we get out. Uh-oh. Yo, psst. Get into position. Jeg elsker bare den hund. Oh, kom lige her en gang til pause. Jeg skal lige have skudt den der ind på sengkadusen. For helvede, så flyt dig, hund. Okay, det der. Det kommer i det jord, det der. Hvor fanden er den der henne? Det var den. Granat! Det fik han den. Åh, granat! Jajp! Åh, for helvede! Bliv skudt i bæret. Ja. Hun vil ikke lige et skud i øjet. Jeg havde sgu lyst til det. Det er det svin. BANG! Nej, Milanes. Jeg skal have en til. Og noget rottemad. Og noget hundemad. Han der. Uh-oh. Jeg tror lige, jeg lavede den. Oha, Wolf! Dø for helvede. Åh, lige dealeren! For helvede! Dø for helvede, din fede spasser. Ja, der blev lige gennemhullet. Og det ligner Johnny hans kone, det der. Ja, husker mig, det gør det altså. Ej, kæft. Åh nej, ikke det der. Også, og smidt over, så som jeg har den, så får man også sådan det der ikke pay-penge. Og for helvede, så... Ah, egentlig døden. Jeg har ikke engang set mig. Hjulen havde ikke engang set mig. For helvede, det var ikke det, jeg skal. Find han den. Er den der? Ja, her er den. Nej, vorsen er med. Yuki! Hej, fjols! Lige i fisen! Lige i fisen! Hold kæft, det er taget! Hold kæft, kom, Silla. Hvor har du været at spise, hva'? Hvad sejlig? Var han en god mamse med? Kom, Silla. Kom op til mor. This is bullshit. Man, come back. Ja, det er sgu da dig, der skal komme tilbage i din bunderøv. Bæret. Jeg tror lige, jeg skal have noget uploading her. Har du ikke prøvet det der med at trykke på E1-knappen, når du skal sjænder? I to sekunder skal lige se, hvad fanden er det der? Det
tag en grøn til, så de lader ryge en pige. Åh, det er taget lige bæret, den der. Hvor er du henne, hund? Hvor helvede, jeg skal bruge dig. Hej, hej fjolt. Shit. Lost. Time to reel him in. Ah, jeg ramte den der, så døde den. Ej, det gjorde den sgu ikke engang. Hold lige i maven, mand. Scheiss. Uha. Og min vævse. Jeg savner jo min vævse. Ej, den er nok stadig derhen. Lad din nar. Der var en... Hvad for andre fjender du glemte? Ja, den må vente. Åh, for helvede. Den må vente. Jeg skal lige have... Kom, Silla. Silla. Kom. Hvad helvede det der? Det er sgu en anden sniper. Den har åbenbart ikke... Den har ikke noget... skud lige nu. Eller hvor man når du, at man kan bruge den til at skyde nogle kanyler. Så ved jeg, hvor vi har den. Til at skyde ind i fjernerne eller sådan noget. Skyld lige, Dylan! Wooo! Den er en helt skæv i pikken. Ding, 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 ding! Kæft, nej. Kom, Silla. Kom her. Woofy, hvor er du henne? Kom, Silla. Ja, kom så. Dirty pige. Skal jeg sådan lige se. Hvad er der en pikhoved, der er hernede? Hvad er det, skat? Ej, din dumme sol. Smut lige med dig. Den forvirrer en i lystavlen. Det kan jeg godt. Okay, så det er ud til. Der var et eller andet, sådan et lyseblå kast, der nogle gange, der er nogle gode ting, der er der i nogle gange. Der er lidt mad. Hvad så med det der? En eller anden slags piller, yes. Eller pastiller, eller sådan en eller anden. Ej, jeg vil ikke tage den, fordi jeg er på 249 i det der heights, eller hvad pokker det hedder. Hey, hvad fanden er det? Øv, der er ikke noget i den lokker. Sig mig engang, hvor fanden er min hund? Jeg tror, den kommer blandt. Bubblegum! Bobler. Ja, det er meget store bobler. Au, Silla. Au, ikke to drama. Shit. Hvad fanden er det for noget? Ja, selvfølgelig luft. Altså, hvis man tager den, så går tiden i slow motion i 10 sekunder. Lower level. Always get so jumpy. Going up. Main assembly line. Jeg hører en eller anden annonce, fjols. Det huer mig ikke, det her. Det er godt. Der er stadig den der to af de der maskinpistolens robotter.
Lige mere over i, over i venstre side op. Ja, det er over, ikke? Ja, op i den stille ase. Åh, hey! Jeg tror snart færdig med dig, bare sådan. Lidt mere end jeg er ældre. Jeg skød lige benet af den! Fuck, det var godt det der! Hvad fanden er det her lys? Jeg skal kraftedeme skyde den i smadret, mand. Ja, men de fleste af dem lige er derovre til derovre, hvor du bare peger ved den. Hvad fanden er det? Det er sgu da en Den er hjælper, hun ved. Og exit. Der var den. Fuck was that? Du også sneg dig hen langs muren over, hvor der er mørkt, så det plejer jeg at gøre. Nå, jeg fik den der skud. Hå? Holy crap, man! Klar? Du skyder dårligt! Åh, jeg ramte ham! Jeg ramte ham! Okay, jeg skal kraftedeme have laser, mand. Det skider jeg derude. Jeg skal lige se, hvor sådan er det. Den er nok helt øverst. Åh, oh, hvad helvede. Åh, oh, den har jeg aldrig set før, den der. Og det er en maskinpistol. Alle de der fucking beskeder, hold op, mand. Jeg sagde, du har en Desert Eagle-pistol. Hmm? Nej, den fik jeg i start. Det var under jorden, nu sådan set den. Men det er så ikke, hvis du i spillet. Sådan, if, altså uden mod. Ja, den er heller ikke med mod. Så hey, det er derfor, de her bliver rimelig god til at skyde til den, på den der idiot derovre. Hvor fanden er den? Du kan se, hvor meget den der maskinetukken der, eller den der torrent. Eller hvad den hedder. Næ? For helvede da. Hvor en fede. Så kan det være, det hjælper. Nej, der var det hun. Åh, det var dejligt, du kom. Ind i skidet og slå en skid. Get him. Gå nu hen efter ham for helvede. Den rigtige. Det der. Endlagt. After race after 10 seconds. Dø for helvede, din bunderøv. Den kom bagfra. Ja, så længe den ikke kom forfra. Ikke din nær. Skal jeg kraft af dem, du ligger her? Play engage with me, huh? Det ramte godt, den der. Ja. Jeg tror vist, det var ham lederen, der skød for. Aha. Og han gik ned med 0.5%. Ja. Problemet er bare, at der er en maskinredder lige op ovenover ham. Ja.
nødt til at have en anden våben her. Der er skudder, det der. Ja, nu skal jeg bare lige have fundet de andre fjolser der. Ja, den er lige der. Det gør sgu fandme ondt. Tag en grøn tesis eller ryg en fede, så kan det være, det hjælper. Nuka-Cola. Og hælde din bøskæl. Hå, plukke lige skallen af den der. Klæven. Nå, altså, jeg kan godt hjælpe, hvis du er der med at trykke sig i lidt. What? Hæh? Det forstår jeg meget af, det der. Det gør heller ikke noget, hvis jeg kommer langt tilbage. Det gør ikke noget. Så bliver man bedre af det. Nu skal jeg bare lige have hende der killingen til at skrubbe af helvede til. Jeg skal lige se, hvor er det, jeg har min dobbeltløber. Har du aldrig prøvet at trykke på den her lidt knap? Jo. Nå, okay. Jeg har ikke nogen skud til dobbeltløberen. Sæt det så også. Ja, det er mig. Det var kraftigt underligt. Ah! Oh. Skød en lige! Fuck, det var godt det der! Oh, Jesus Christ! Hjælp! Hjælp! Ja, det gik hurtigt. Vi nåede kun lige åbne døren. Anam, anam. Og ja! Nej, der står I jo! Katapomski! Farvel! Nå, så du vil ikke ryge, hva'? Jamen ved du hvad, så for det skulle da bare min pørkern, din bunderøv. Kan vi lige have fundet den? Hvis man altså bare kan finde ud af hovedet af hele det her. Det var der. Au! Det er da lige lidt værd. Oh. Dø for helvede. Hvad er det der hen? Der var det. Det der. Hej Silla. Vil du hygge dig? Ulden elsker at hygge sig. Ja. Jeg sidder oppe i hendes kræft. Af for helvede! Dø for fanden. Kræft har man ikke dræbt mig. Kom så.
Jeg synes, jeg bliver tøvet. Jeg tror, jeg kommer til at tage noget andet slags stof eller noget andet. Hej, hun. Yo, psst. Hold. Over there. Så går der dog hen på fanden. Get into position. I'll find you. Grab anything useful. Så går den bare stille og hold kæft for den håndsvæg. Ja, du skal sgu da ikke give mig en gun for hunden. Det er ikke det, jeg vil have, lille skat. Only a fucking coward hides! Åh ja! Går den af din bunde røv! Har du det der våben i forvejen? Det der, som hunden tog op med hunden? Mhm. Okay. Du kan da meget gerne have øverst. Jeg har den øverst. Der. Automatic. Nå, no. No, okay. Det er en, det er en Louis gun. Okay. Den der. Nej, den gider jeg ikke at have. Jeg var heller ikke så længe før, du ikke kan bære så meget mere på dig. Det ved jeg. Jeg har stadig 6 af de der. Ja. Men alle de, når man... Jeg har fundet, når man tager de her sådan, armor, den giver ikke noget. Altså, nej, det var jeg. De vejer slet ikke noget, faktisk. Den er ellers fed, den her. Hvor kommer jeg så op på? 58, okay. Jeg er lige glad, jeg tager den. Og så skal jeg lige have fjernet noget andet. Skal vi lige have fjernet... jeg har 5 pistoler af den. Den er så lige nødt til at fjerne. Jeg har 9 af den der. Der dropper jeg de 5 af dem. Og der. Prøv at se hvor mange. Så løber hunden bare ind i din skov, mand. Det er sgu da for dum. Hun, du skør. Din dejlige vose. Head over there. Så løb dog hen for hende. Jeg er med mig under. Keep running. Hey. Go there. Der på Xbox, der er sådan en mod, hvor man kan få den der hund til at blive til en lille nissekat. Ja, du sagde mig, jeg var en idiot. Du skulle sælge en idiot, når du blev skudt din bunderøv. Du er kraftedeme for dum, mand. Oh, for helvede. Hvad fanden? Ja. Yeah. Men, nu har jeg en anden gun, din bums. Nå, tag I ikke? Kom så. Næh, I kan komme her. Dø for helvede. Uh-oh. Har lige et problem. Hjælp! Hæ? Hvem er det samme, der var i siden? Jeg synes sgu selv, det er egentlig meget sjovt, det her.
Mm. Jeg tænker, jeg forstår det. Især når de der fjolser, de dummer sig. Ja. Hætte. Så gør jeg da bare den her. Jeg ved jeg, hvor jeg har de fjolser. Ja. Okay. Hej, Marker! Bang! What? Jeg er lige løbet helt op. Ja. Jeg står ikke her. Jeg står ikke. Ja, du må vente. Jeg siger, han har sådan en irriterende maskinpistole. Fan game, men hej. Han spiller meget flødende. Åh, mand. Hvad fanden er det, jeg har samlet op? Nå, det er fordi den... Det kan godt være, at man finder de der ting, du har... Nej, det er fordi, jeg blev skudt. Nå ja, det er også... Jeg tror, at vi har flere af de der sprøjter. Ja, men jeg synes bare, at man bruger for meget af de her sprøjter, synes jeg. Ja, altså, når man sådan kommer længere i spillet, så nu... så finder man rigtig mange af de sprøjter rundt omkring. Jeg røg altså også bare ned på 125. Okay. Lad os på et tidspunkt, så er det ikke så tit, når man så bliver bedre selv. Man er bedre. Der er man ikke så meget brug for at tage. Hvem fik jeg? Tror jeg nok. Hvordan var det? Det ved jeg sgu ikke. Det er et andet GE-lige kunne jeg. Du kan se, jeg er helt nede på 125, mand. Ja, det er også. Han har. Nå, jeg har 250. Ej, hvor underligt. Hey, you two males to carry on. Yeah, right. Ja, jeg skal lige se her. Jeg tror, jeg lige smider den der. Og hvor mange sniper fik jeg den sniper der? Hvem bliver en sniper af? Så jeg lige er bøffet fra ham, idioten. Det må være øverst. Det er den. Det er den, der. Åh, hvor den ligger! Nice, mand! Alright, jeg er ligeglad. Jeg saver den. Det kan jeg godt forstå. Åh, egentlig får man da en sniper, man kan bruge. Disappearing, Arthur! Åh ja! Du kan da bare komme an, din bunderøv! Det er bare, at der er ikke så mange skud til det.
Nej, men det er fordi, når man tager den jo, så er der heller ikke nær så mange skud, som der plejer jo at være. Jeg kan godt være, at der er en fjender på den anden side også. Jeg synes, jeg nogle gange har været. Men de skyder kun efter hunden. Dø for helvede. Shit. Lost. Er fint den eneste på panden. Der er to. Jeg kan se, der er nødt til at bruge noget andet. Ja, undskyld mig. Jeg er hovedskrot. Den der, det er min bedste havlgun, den her. Så bare fundet ud af, hvordan jeg får fjernet det der røde ting der. Der er nede i hjørnet der. Nå, der er livet der. Ja, det er... Der er sådan noget, noget hey, der hedder der er gaslæske. Hej hund. Der er gaslæske. Gaslæske. Der er sådan noget, der hedder Waterway. Jeg rød noget fjernet. Just getting warmed. En gang til. Dø for helvede. Der skal sådan noget, der hedder Waterway. Oh fuck, det var ham der. Uh-oh. Sådan. Der er død han. Hvor fanden bliver han af ham der? Jeg tror det er en af de der maskiner. Den er lige deroppe i vinduet, den. Og der. Godnat. Sov godt. Der er rum derinde. Du ser, der er lidt gitter. Der er en masse ammunition derinde. Loctite. Nej. Er det en master lock? Øjeblik. Ja, det er en master lock. Mm. Det er faktisk også en siden. Terminal. Spændende. Creating. Jeg hader det, når man ikke skal se det der, når man ikke kan finde sin sodavand. Hey, Bjørs. Fint, der stod noget med loading tape. Med hullet tape. Nå, men det, hvis du har sådan nogle af de der... lydbørn, der hedder holotape, hvis du har sådan nogle potter, så kan du sende ind i computeren og så lytte til den. Nå, det er det, jeg tror, det er vist sådan en slags minispil, dem er der også nogle af de spil. Hey, jeg er ude af gamet. H, yes, den snupper jeg lige til Bowser. Håb en lille. Ah, så er lortet gået i stykker, mand. Ew. Den er lort. Ew. Stadig 25 minutter, mand. Jeg vil have dem, det der. Det er stadig, at jeg kommer til. Ja. Okay, så skal vi lige have fundet ud af, om der er en bøsrøv her et eller andet sted. Jeg tror,
for dig, er der en, du går forbi, en død mand lå ved din fødder eller noget? Hvor fanden var han? Han er her. Ja. Men der lå også, så lå også en op på trappen. Ah, der er den der Thompson Gun Submachine. Den har jeg allerede på overvejen. Ja, hvor fanden bliver ham der egentlig? Og der er også en Thompson lige der. Og det var ham der, jeg skød før, tror jeg. Ja, det var det. Det var ham, jeg blæfede af hævlet til. Noget hen. Nej, der er ikke noget. Heller intet. Ej, hvor kedeligt. Jeg husker, der nu er en, der er sådan en rød kasse. Og sådan en trap, lige sådan er der på den anden side. Men der gik op ad trappen igen. Og der? Ja, lige op. Lige der. Der. Den ja. Men ja, jeg ved sgu godt, hvordan man gør. Nej, 5 lockpins. Cool. Og de to, den gider jeg ikke have. Dem kan man altid gemme. Nå, jeg husker, der er en del fjender, når du kunne lade mig nogen der. Er det den vej? Ja, det gemmer sig. Der er sådan nedenunder, når du kommer ind. Der er en der, der er en der. Hvad kan du bare? Jeg æder ham for helvede. Hvad er granat? Åh, blablabla. Åh, hvor jeg hader, når man skal gå så så langsomt, mand. Ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg hader også, når jeg det lød som en, der er eksploderet, mand. Ja. Nej, hvor skal jeg langt? Hvor jeg hader det. Åh, tak! Ja, du kan sgu da bare komme din kvejpan. Oh yeah! I know where the fuck you are! Come on, din fucking bozo. Vi er nødt til at lave den der. Og de ellers så... Kom så, Vose. Kom nu her, hund. Rand han lige i røv. Det lød hårdt. Jeg synes, jeg er lidt træt i dag. Ja. Så godt, du ikke skal ret meget bag mig. Hvad for noget, sagde du? Jeg siger, så er det godt, du ikke skal ret meget i dag. Ja.
Over there. Det er også fordi, jeg har taget den på easy, den her. Nå, no, okay. Jeg tror, hvis jeg spiller med mig, så tror jeg, jeg spiller på normal. Det er sådan en krem. Ja, der er en sprøjt nede i den her stempæk. Åh, ja, for at se den. Jeg synes også godt nok, den var led, synes jeg. Banen, ja. Altså. Ja. Dø for at lede. Der er givet ikke at klog på. Så var jeg lige nøjagtig i midten. Nej, så hopper den af, mand. Ja, men det er fordi, den skal ramme rigtigt, nemlig. Mm. Jeg tror faktisk, det her. Nej, det var det sgu ikke engang. Ah, hvad du render og skide. Det er ikke så meget. Der var den. That's it. Det tog fem år sin tid, mand. Ja. Det den gider jeg ikke at have. Der er også en ting, der er en kast, der er... Der er en af de her wetterbait, så jeg får det røde noget væk med. Hvad er det for noget? Er det det der... For at fjerne det der røde noget ned i dit liv. Gør lige... Skal vi lige se, hvor er det, vi har den. Det er den næste. Det var det. Hånden, okay. Nå ja. Nej, jeg tror vi skulle tage noget vand. Fordi så er det nemmere. Bum! Og der er noget derinde, der ved siden af dig, ligger forbi der til vand. Drej om den anden vej til venstre. Derinde, bag de der planker der, der er også nogle ting, du vil tage derinde i kasser og sådan noget. Here's Dear Heart.
hearts and gentle people, which I kind of think maybe Bob Crosby was, well, exaggerating. At least, I mean, I'm not accusing you. Was anybody in? So I let me no. Det der gider jeg ikke at se. Det var sgu da ikke meget, der var herinde. Mm.